er så hård en kamp om magten. Alle kæmper for sig selv. Er der ingen, der har sagt det, at de slår sig selv ihjel? Lad dem lege ikke en stresstrone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens bord. Cha-cha-boom. Ja. Okay. Bare lige en praktisk meddelelse. Der har jo ikke været hentet frugt i det her frikvarter. Det bliver så i middagspausen. Så er der 2 for hver klasse efter aftale med jeres lærer eller pædagoger, der skal gå ned og hente isene. Og så må I have en rigtig, rigtig god dag, og husk at være gode med hinanden. Godt.